Velkommen i det grønne. Ja, velkommen til alle sammen, skal jeg sige på egne og på Folkebevægelsen mod EU's vegne her i Aarhus. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men de sidste dage, der har der været en del skriverier i den lokale presse. Dronningen er her og skal fejres. Nu er det sådan, at jeg har prøvet at søge på krak på Margrethe Rex, Margrethe den anden og så videre. Men jeg har ikke fundet hendes mobilnummer, så jeg kunne invitere hende her til i dag. Til gengæld så vil jeg gerne sige varmt velkommen til alle jer. Vi er rigtig glade for, at I er kommet. Året, der er gået, har budt på mange ting for os som EU-modstandere. Tænk på, for et år til halvandet år siden, der var der det helt store eurohysteri. Finanskrisen rasede. Nu skulle vi sørme se at have den euro, sagde alle ja-politikerne, kommentatorerne og journalisterne. Nu er der sørme krise, ikke bare finanskrise, men også eurokrise. Hvis I tænker over det, så er der et inden for tøjbutikker, så er der et begreb, der hedder one size fits all, som betyder, at en størrelse passer til alle. Euroen er sådan en størrelse. Dens rentepolitik, dens pengepolitik, skal gerne passe til alle landene. Men nu har vi jo så netop set, hvad der sker, når alle landene ikke er lige store eller lige meget i fremdrift økonomisk. Så passer den ikke. Så er det ikke one size fits all, men one size fits none. Den passer ikke til nogen. Det vi ser i Tyskland, det vi ser i Grækenland, hvor krisen presser. Så kære venner, det svarer til at køre på cykel uden gear. Nogle gange skal man op. Er der nogen lyd på? Nej. Jeg prøver at... Der kommer den. Jeg håber, I har hørt lidt trods alt. Ellers så var det en general prøve for Søren, så han i hvert fald kan være med. Men det jeg var inde på, det er, at der jo som sagt er den her eurokrise. Og vi skal være rigtig, rigtig glade for, at vi stemte nej i år 2000. Og det skal vi turde sige og kigge hinanden og os selv i øjnene og sige, hvor var det godt, og vi er klar igen. En anden ting, der er sket i året, der er gået, det er, at der var EU-parlamentsvalg kort efter, vi så os her sidst for et år siden. Og der gik Folkebevægelsen markant frem, 70.000 nye stemmer, og vi fik valgt Søren Søndergaard til EU-parlamentet. Der vil jeg gerne sige rigtig mange tak til alle jer, der ydede en rigtig stor indsats. Vi gjorde det sgu, og vi gjorde det godt, selvom vi var dømt ude på forhånd af diverse kommentatorer. Og så vil jeg give ordet til Søren, som jo så netop blev valgt, som skal fortælle lidt om dagligdagen dernede i EU-parlamentet, og hvordan det ellers står til med EU-politikken. Giv ham en varm hånd. Tak skal I have. Det er rart at være her i de her flotte omgivelser. Jeg sagde, det var rart at være her i disse flotte omgivelser. Først så har jeg altså en meddelelse til de af jer, som tror, I er kommet for at fejre Danmarks grundlov. Fordi til jer vil jeg sige, at I er sådan set 6 måneder og 5 dage for sent på den. For den 1. december 2009, der fik Danmark jo en anden forfatning, også kaldet Lissabon-traktaten, som ikke er underlagt, som ikke er på linje med, men som i enhver henseende står over grundloven. Så i virkeligheden så burde I jo have været herude den 1. december
til forfatningsfest for at byde den nye EU-grundlov velkommen. Måske var det for koldt. Det er jo en meget god forklaring naturligvis. Det danske klima er trods alt noget bedre at være ude i juni end i december. Men måske er der også en grund mere. For selvom EU-grundloven bestemmer over os, så er den ikke vores. Det er jo ellers ikke fordi, i hvert fald ifølge min mening, at den danske grundlov ligefrem er noget fuldendt mesterværk. Især ikke, da den blev født for 161 år siden. Dengang, hvor det fremgik af den, at størstedelen af befolkningen var udelukket fra at tage del i demokratiet, fordi de enten var for unge, fordi de var for fattige, eller bare fordi de var kvinder. Og jeg må sige, selv i dag synes jeg bestemt, at der er plads til forbedringer. Men det, der er opnået, hver en landvinding, hvert et fremskridt, er et resultat af befolkningens kamp. I politiske partier, i fagforeninger og i andre græsrodsorganisationer. Og derfor er det jo heller ikke de konkrete formuleringer, vi fejrer i dag, men en idé. Ideen om, at folket, mand og kvinde, ung og gammel, rig og fattig, skal have indflydelse på samfundets udvikling. Kort sagt, vi fejrer ideen om folkestyre. EU-grundloven, den handler om præcis det modsatte. Selvom der står mange flotte ord om demokrati, og selvom den tillader sig at stemme en gang hver femte år, så flytter den beslutninger og indflydelse væk fra folk. Demokrati handler jo ikke kun om valg. Det handler også om mulighed for indsigt. Det handler om mulighed for at gøre sin indflydelse gældende, før beslutningerne træffes. I et virkeligt demokrati kan man vel sige, at valgene kun er en parentes mellem den foregående og den efterfølgende politiske dialog. Og skulle en regering, nu snakker jeg rent teoretisk, i modstrid med dens valgløfter, finde på at forringe forholdene for de mest udsatte, f.eks. ved at tage dagpenge fra de langvarige arbejdsløse, ja, så har man muligheden for, ved det førstkommende valg, at udskifte den. Men i dag, samtidig med at dronningen flyver over her, men i dag, der træffes de fleste beslutninger, de fleste afgørelser, med direkte betydning for vores hverdag i EU. Den demokratiske proces, den kortsluttes. Alene af den grund, at de fleste ikke aner, hvad der diskuteres og besluttes i EU. Afstanden mellem befolkningen og den politiske dagsorden i EU er enorm. Og dermed er almindelige menneskers mulighed for at øve indflydelse mellem valgene tilsvarende begrænset. Men det, at almindelige mennesker ikke øver nogen indflydelse, det betyder jo ikke, at ingen øver indflydelse. Tværtimod, når almindelige mennesker ryger ud af fordøren, så kommer lobbyisterne ind af bagdøren. Professionelle repræsentanter for store magtfulde interesser, som har råd til at betale, og som også har råd til at indrykke annoncer og igangsætte kampagner i 27 forskellige lande på en gang. Denne forrykning af styrkeforholdet mellem folkelig indflydelse og dem, som har adgang til kapitalen, den oplever vi igen og igen i EU. Lad os kigge på nogle konkrete eksempler, som også er aktuelle. Sagen om kødklister. Måske har jeg været uopmærksom. Måske er det mig, der ikke har fulgt med. Men jeg husker altså ikke at have set demonstrerende husmødre og husmænd for den sags skyld, gående til Christiansborg med store banner på, hvor der står, vi kræver mere kødklister i vores mad. Jeg husker ikke at have set det. Til gengæld så ved jeg, at det er et ønske for de store fødevarekoncerner,
De kan nemlig øge deres profit ved at sælge kødrester tilsat glister som en lækker steg. Og selvom EU-parlamentet for et par uger siden, blandt andet med min stemme naturligvis, sagde nej til kødglister, så vil EU-kommissionen gøre alt for at få det igennem. Eller tage sagen om gift i børnelegetøj. Også der er det muligvis mig, der er dårligt informeret. Men jeg husker ikke underskriftsindsamlingen fra vortende forældre med krav om brug af flere hormonforstyrrende stoffer, så vi kan få nogle flere børn med misdannede kønsorganer. Jeg husker det ikke. Til gengæld så ved jeg, at den kemiske industri kræver, at de lave EU-standarder, som blandt andet de er tvunget igennem i EU-harmoniseringens hellige navn, skal gælde i alle EU-lande, også selvom befolkningerne i enkelte lande ønsker, at de skal være højere. Eller tag den underbetalte udenlandske arbejdskraft. Hvor er de demonstrationer af bygningsarbejdere, som har krævet nedsat løn og usle arbejdsforhold? Jeg husker dem ikke. Til gengæld så ved vi, at EU-domstolen på krav fra de store arbejdsgiverorganisationer har gjort det ulovligt at strejke, ulovligt at blokere for at sikre udenlandske arbejdere det samme som herboende arbejdere. Kort sagt, så flytter EU-systemet magten endnu længere væk fra borgerne og over til lobbyister og dem, som har råd til at betale dem. Det samme mønster, det har vi set i de seneste måneders kollaps af den græske økonomi og den udvikling, der er fulgt. Det er jo helt uomtvisteligt, at de græske magthavere var skrupelløse i deres bestræbelser på at få landet med i euroen. De løg, de snød, og de tog lån i fremtiden for at leve op til euroens krav. På det internationale spekulationsmarked, der tog de for eksempel lån i de forventede fremtidige indtægter for de fly, som overflyver græsk territorium. De tog lån i de forventede indtægter fra EU's landbrugsstøtte og strukturfondsmidler. Og de forsøgte sågar at tage lån i de fremtidige entréindtægter fra Akropolis. Det forhindrede arkeologerne dog. De frygtede en forvandling af dette historiske sted til et tivoli. Og den frygt var uden tvivl begrundet. Det svarer sådan set til, at man lige er blevet gift, og så på bryllupsnatten finder ud af, at ægtefællen har belånt ægteskabet til op over skorstenen. Ikke alene har han belånt bryllupsgaverne, og ikke alene har han belånt jeres fælles ejendele, men han har også belånt jeres fremtidige løn og jeres fremtidige børnepenge til de børn, som I endnu ikke har fået. Det kan godt være, at det bliver en hed bryllupsnat, men næppe på den fede måde. Når det er sagt, så synes jeg bare, at vi skal være klar på, at hæler er lige så god eller lige så slem som stjæler. Og EU og EU-toppen har vidst det her fra den første dag. Ikke på noget tidspunkt har man været uvidende om, at der blev snydt på vægten i Grækenland for at få Grækenland gjort klar til euroen. Men EU lukkede øjnene og lod det ske. Dels fordi en række andre EU-lande har gjort nøjagtigt det samme. Men frem for alt fordi det tjente et højere formål. Nemlig at få flere lande med i euroen og dermed styrke EU som en politisk, en militær og en økonomisk supermagt. Og nu, hvor den økonomiske krise så har fået hele det her korthus til at vælte, så kommer de samme EU-ledere og de samme korrupte græske politikere og kræver, at det er den almindelige befolkning, som skal betale regningen. Jamen, hvad med de der 110 milliarder euro, som eurolandene og IMF så generøst har lånt til Grækenland? Jeg tror endda, ordet solidaritet er blevet brugt i den forbindelse. Enkelte danske politikere har sagt, at vi skulle vise vores solidaritet med Grækenland ved at bakke op om det her. Men hvad er kendsgerningen?
Kendsgerningen er, at ikke en eneste euro, ikke en eneste cent, kommer den almindelige græker til gode. De får skåret ned i deres lønninger, i deres pensioner. De får skåret ned i den offentlige velfærd. Til gengæld så skal pengene bruges til, at Grækenland kan afdrage deres gæld til europæiske banker og våbenfirmaer. Ærligt talt, hvad har det med solidaritet at gøre, at europæiske lønmodtagere skal punge ud for, at franske og tyske og hollandske banker, som har spekuleret i græske statsobligationer, kan få deres penge igen? Og hvad er det med solidaritet at gøre, at europæiske lønmodtagere skal punge ud, for at den græske stat kan fortsætte med at være storkunde i for eksempel den tyske og den franske våbenindustri? For os euromodstandere, der kommer krisen ikke, som Jakob sagde, som en overraskelse. Selvfølgelig kan en fælles mønt i EU ikke fungere uden en fælles regering, som overtager alle væsentlige beslutninger om den økonomiske politik, herunder om de offentlige udgifter. Der er en sammenhæng mellem euroen og så sætte demokratiet ud af kraft i de enkelte lande. Og det er jo præcis det, som sker nu. Som en tyv om natten tager EU's økonomiske regering form. Dens markedsfundamentalistiske politik fremgår allerede af EU's grundlag, som jo ikke kan laves om, medmindre alle bliver enige om det, og som, hvor man 20 gange, over 20 gange, nævner behovet for prisstabilitet, men hvor man ikke én gang nævner behovet for at sikre beskæftigelsen. Den praktiske konsekvens af den politik, som dikterer nedskæringer af de offentlige budgetter, den ser vi i Grækenland, i Spanien, i Portugal, Irland, Italien. Ja, I kan selv fortsætte listen. Og de græske lønmodtagere, de står i en svær situation. Formodet så har de ikke bare EU og IMF, og dem, som har snydt dem en gang i deres regeringer. Men uden egen valuta, så mangler de også et vigtigt redskab for at føre en anden økonomisk politik. I stedet ligger magten i den europæiske centralbank og i de store EU-lande. Det er i sandhed en græsk tragedie. Og den samme tragedie, den gælder for alle de andre lande, som er med i euroen. Her i landet står vi heldigvis ikke i samme situation. Vi er ganske vist knyttet til euroen og har politisk forpligtet os til at underlægge os dens krav, men vi har vores egen valuta. Hvis vi ønsker det, hvis vi beslutter det, hvis vi bruger vores selvbestemmelse, så har vi mulighed for at føre en anden politik. Det kan vi ikke takke EU-eliten i Danmark for. Den havde jo med glæde solgt ud af denne selvbestemmelsesret også. Æren tilfalder ene og alene jer. Ene og alene den danske befolkning, som i 1992, som i 1993 og som igen i år 2000 stemte nej til indførelsen af euroen i Danmark. Vi ved godt, at EU-eliten ikke tager et nej for et nej. Den presser på for at få endnu en folkeafstemning på et eller andet tidspunkt. Den satser til sydlandet på, at den økonomiske krise vil skræmme et flertal til at sige ja. Lad os være helt klare. I folkebevægelsen ser vi ikke noget behov for en fjerde folkeafstemning om euroen. Men hvis EU-eliten tvinger den igennem, så fred være med det. Vi har fuld tillid til den danske befolkning. Om ikke andet, så fordi befolkningen jo ved, at den roligt kan stemme nej til noget, der kommer fra EU, så får den nemlig lov at stemme igen og igen og igen. Men stemmer den først ja, så klapper fælden. Men med det nye EU-grundlov, så er det ikke nok, at vi står uden for euroen. Vi må løsrive os fra hele det system, som flytter magten fra befolkninger til bureaukrater, fra lokalsamfund til lobbyister. EU-grundloven, det er ikke vores. Den 1. december er ikke vores nye grundlovsdag. Fortsat god 5. juni. Du er, du funker i glasset, der er flot.
julen kommer til din møde. For det er den allerførste gang, mange børn vil du komme til du tog og fødes. Det er din vanske, det er den tætte lang. Ja, mange tak. Jeg blev bedt om at holde en grundlovstale, og herunder kigge lidt på, eller fortælle lidt om grundloven, og også hvordan EU forholder sig til den her grundlov. Når vi fejrer grundloven, så er det fordi, at den gav os en forfatning, og den gav nogle rettigheder til danskerne, som derved blev borgere med magt til at styre det her land. Vi fik en forfatning med magtens tredeling af hensyn til at forhindre netop magtmisbrug. Vi fik et parlament, som skal lovgive. Vi fik en regering, som skal administrere og styre landet. Og vi fik nogle domstole, der skal sikre, at loven bliver overholdt, og at borgerne nyder den beskyttelse og har de rettigheder, som forfatningen har givet os. Og de rettigheder, det er blandt andet ytringsfrihed, informationsfrihed, beskyttelse af den private ejendom, ret til at bosætte sig, hvor man vil, ret til at rejse frit ud og ind af landet, og ret til at få en retfærdig rettergang. Alt dette var et opgør med enevælden og med den enevældige monark. Og det var jo godt. Hvordan går det så i dag med alle de rettigheder, vi fik? Og hvordan går det med at overholde den forfatning, som vi også fik dengang? Sagen er, at vi i dag står i den paradoksale situation, at det er Folketingets borgerlige flertal og den borgerlige regering, der ofte ikke respekterer forfatningen og heller ikke respekterer borgernes rettigheder. Lovgiverne går langt ud over den kompetence, som ånden i forfatningen har givet dem, og som dens bogstav også har tildelt dem. De ikke alene vedtager lovene, de regulerer også administrationen af lovene. Flere folketingspolitikere forsøger sig reelt som sagsbehandlere. De lovene detaljregulerer ting i et hidtil ukendt omfang, og hvis der findes et flertal på 90, så tror man, at man kan bestemme alt og gøre, hvad der passer ind. Der dannes såkaldte køkkenkabinetter, hvor flertallets forlisforhandlere gemmer sig bag lukkede døre og aftaler, hvordan lovene skal administreres, og vi får aldrig at vide, hvordan det foregår, for der laves ingen referater af de her møder. Et eksempel på denne magtbrynde, som politikerne udfører, er for eksempel et aktuelt eksempel omkring Danmarks Radios programmer. Danmarks Radio tillod sig at købe et program af Reiner Bo, som man selv havde været med til at producere. Det kan man diskutere det fornuftige i, men det er Danmarks Radios afgørelse. Venstres mediepolitiske ordfører Ellen Trane Nørby mente imidlertid ikke, at det var noget, Danmarks Radio selv kunne bestemme. Så hun spurgte derfor kulturministeren, hvad han mente om det. Og derved markerede hun, at hun følte, at det var hendes ansvar, hvad der skulle ske, og at hun kunne pålægge kulturministeren at gøre noget i den sammenhæng. Men det kan hun ikke, og det må hun ikke. Det er fastsat i loven, hvad Danmarks Radio skal gøre, og det er Danmarks Radio selv, der bestemmer, hvordan man skal. Og det skal de enkelte folketingsmedlemmer ikke blande sig i. Domstolene respekteres heller ikke på alle områder af politikerne. Vi kan tage et andet aktuelt eksempel, nemlig en dom, der er ved at blive afsagt i byretten i Svendborg, som handler om en professor, Bent Jensen, der har påstået, at en journalist, Jørgen Dragsdahl, har været agent for Sovjetunionen. Så dommen frikendte Jørgen Dragsdahl og dømte Ben Jensen til at betale Dragsdahl en stor erstatning. Folketingsmedlem Søren Krarup kritiserede dommen, og det er han selvfølgelig sin gode ret til at gøre. Men han gik langt videre. Han beklikkede også dommeren som person. Han påstod, at hun var forudindtaget, og derfor havde afsagt dommen, som hun ville.
Og det sagde han endda, inden han har set dommen, for den er ikke blevet offentliggjort i detaljer endnu. Men han anfægtede domstolens uafhængighed. Han anfægtede domstolens uafhængighed af lovgivningen, fordi han ikke mente, at domstolen dømte, som flertallet i Folketinget ønskede det. Eller vi kan tage valgretten. Ifølge forfatningen, grundloven, som vi fejrer i dag, så er alle borgere over 18 år stemmeret. Men hvad er stemmeretten værd, hvis ikke den foretages på et oplyst grundlag? Hvordan skulle man kunne stemme i forhold til sine egne interesser, hvis ikke man kender forudsætningen for de love, der eksisterer, og forudsætningen for, at regeringen handler, som den gør? Den nuværende regering har systematisk afvist enhver form for forsøg på at lave undersøgelser af, hvordan den træffer sine beslutninger. Alle undersøgelseskommissioner, alle undersøgelsesudvalg er totalt afvist med den begrundelse, at der er ikke noget at komme efter. Men det er jo netop fordi, der er noget at komme efter, at regeringen og Folketingets flertal afviser at få undersøgt, hvad det er, de foretager sig. Domstolene følger faktisk trop på det her felt. Det er meget svært, ja nærmest umuligt, at forføre retssager om lovligheden af regeringens beslutninger. For eksempel om EU-traktater, som der ikke har været folkeafstemning om. Vi har ingen søgsmålsinteresse, har landsretten sagt i den sag, der kører i øjeblikket, og som folkebevægelsen er med til at køre. Det vil sige, at det vedrører os ikke så meget, at vi kan få vores rettigheder og mulige brud på forfatningen prøvet ved domstolen. Og hvad man højesteret siger, vi ved, at den her sag kører, og den formodentlig først kommer for til december 2010, og der foretages støtteindsamlinger og støtte på alle måder for at støtte den borgergruppe, der kører sagen. Og det kan jeg selvfølgelig kun opfordre til, at man gør. Eller vi kan tage de mennesker, der har mistet en søn eller en datter på grund af Danmarks ulovlige krig i Irak. Både landsret og højesteret har sagt, at sagsøgerne ikke har søgsmålsinteresse. De har ingen, citat, retslig interesse i at få grundlaget for krigen afgjort ved en dansk domstol. Og det på trods af, at de måske har mistet et barn på grund af krigen. Og så kan vi vende os til EU. Hvor står EU i denne type sager her, når det drejer sig om at beskytte borgernes rettigheder? Vi har hørt en begrundet fornuftig kritik af EU's økonomiske politik, men hvordan forholder EU sig egentlig til borgerrettighederne, som det blandt andet er det, grundloven handler om? EU er mange ting. Noget er skidt, og noget er ikke helt så skidt. Og EU er blandt andet mange institutioner. Den er parlamentet, som Søren er medlem af, men den er også kommissionen, ministerrådet og ikke mindst domstolen. Jeg vil derfor kigge lidt på domstolen, for den er nok så interessant på en dag som i dag, hvor vi netop fejrer grundloven. Det paradoksale er, at det i dag er EU-domstolen, der beskytter borgerne imod deres egne regeringer og mod deres egne flertal, når de vil bryde borgernes rettigheder. Det gælder i mange EU-lande, og det gælder også i Danmark. Det kan være, at det kommer som en overraskelse for jer, men EU skal både kritiseres, når den laver noget dårligt, og den skal selvfølgelig også fastholdes på de gode sider, når der findes nogle af dem. Ikke mindst i en grundlovssammenhæng. Jeg vil nævne fire områder, hvor vi kan bruge EU-domstolen fornuftigt, og hvor den beskytter borgerne i et omfang, som den danske regering og det danske parlament ikke beskytter borgerne. Nemlig ret til at medbringe ægtefæller, når man rejser ind og ud af EU og Danmark. Ret til at bo, hvor man vil. Ret til retfærdig rettergang. Og ret til medierne, herunder de offentlige eget medier, til selv at fortolke de love, som de er underlagt. Og nu skal jeg komme nærmere ind på detaljerne i de her fire områder. Ret til at medbringe ægtefæller. I kender sikkert Metockdommen fra juli 2008. Borgerne i EU's medlemslande kan frit rejse rundt i de her lande, og derfor har de naturligvis også frit ret til at tage deres ægtefæller med, ellers ville det jo ikke være en reel ret til at bevæge sig inden for EU. Det mente Danmark ikke. Det mente EU-domstolen, og har derved gjort det muligt i dag for danskere, som er gift med folk fra tredjeverdenslande, at medbringe dem, når de rejser ind i Danmark og kommer fra et andet EU-land, eller fra et andet land i det hele taget. Vi kan tage spørgsmålet om retten til at bo, hvor man vil. I Danmark har vi haft en lov, der sagde, at dem, der købte et landbrug, skulle bo på ejendommen. Han måtte altså ikke selv bestemme, hvor han ville bo, hvis han ønskede at drive et landbrug i Danmark.
Var det en krænkelse af borgerrettighederne? Ja, mente EU-domstolen. Og den argumenterede på en lidt interessant måde. Nemlig, den sagde, at Danmark kan godt kræve bopælspligt på landbruget, hvis det opfylder et alment formål, og hvis det ikke er for voldsomt i forhold til borgernes rettigheder. Og formålet var at bevare selvejet af landbrugsjord, at fastholde fastboende mennesker ude i landdistrikterne og at forhindre jordspekulation. Så sagde domstolen, det er helt okay, det er op til Danmark at bestemme det. Det vil vi til enhver tid respektere, hvis formålene nås med den lov, man har lavet. Og virker det så? Fastholdes formålet? Eller snydes der på vægten? Ja, der snydes. Fordi ejendomme under 30 hektar er ikke omfattet. Dem der kan man altså købe, uden at skulle bo på dem. Og når det sker, så fastholdes befolkningen, der boede i ejendommen, jo ikke i landdistrikterne, men flytter væk fra det hus, der lå på landbruget. Og hvad så med de tomme gårde? Hvad sker der med dem? Er der pligt til at leje dem ud, så folk kan blive ved med at bo ude på landet? Nej, det er der ikke. Det vil sige, at opkøb af mindre landbrugsejendomme førte til det modsatte af det ønskede resultat. Det førte til, i stedet for at fastholde folk, at de rent faktisk afvandrer fra landdistrikterne. Og hvad så med de store ejendomme, dem over 30 hektar? Ja, her skulle man bo på dem i mindst 8 år for at forhindre jordspekulation. Og det mente domstolen af 8 år, det var nok lige i overkanten i forhold til formålet. Og så kom der det mere interessante, at der var mulighed for at få dispensationer for den her ret, men kun i ganske særlige tilfælde. Det var altså op til myndighederne at skønne, hvem der i ganske særlige tilfælde kunne få sådan en bemyndigelse, eller sådan en undtagelse. Og det kunne jo for eksempel Thor Petersen få. Altså et tilfældigt administrativt skøn, ingen retssikkerhed. Loven var derfor for restriktiv og skulle ophæves, dømte domstolen. Vi kan tage retten til retfærdig rettergang. Yasin Abdullah Qadi er mistænkt for terrorisme, og alle hans midler og penge og økonomi er indefrosset på ubestemt tid, da EU's ministerråd med Danmarks støtte har optaget ham på en terrorliste. Han ved ikke hvorfor, og han kan heller ikke få det at vide. Han nægtes adgang til oplysninger, der kan fortælle ham, hvorfor han kom på listen. Han er ude og stand til at forsvare sig selv. Ifølge rådet og Danmark kan han heller ikke anlægge en sag ved domstolene, fordi sagen vedrører et såkaldt politisk spørgsmål, som kun ministerrådet kan afgøre, siger det. EU-domstolen accepterede dog, at han kunne få lov til at føre en sag, og generaladvokaten, en af dommerne, sagde følgende, jeg citerer, domstolen kan ikke af ærefrygt for disse institutioners vurderinger vende ryggen til de grundlæggende værdier, som fællesskabets retsorden hviler på, og som den har til opgave at beskytte. Den underkendte altså ministerrådet, og herunder Danmarks stemme, åbnede faktisk en sådan sag. Qadi var underlagt meget alvorlige anklager, og det er muligt, at sanktionerne er uberettigede, og det er også muligt, at de er fejladresserede. Så dømte domstolen. Domstolen har ingen mulighed for at vide, om det virkelig er tilfældet, men blot muligheden for, at det forholder således, at han altså ikke er skyldig, bør være bandlyst i et samfund, der bekender sig til retsstatsprincippet. Han bør derfor fjernes fra terrorlisten, og domstolen dømte, at det er i strid med retten til retfærdig rettergang, retten til at blive hørt og ejendomsretten, at han står på listen. Noget, som den danske regering altså ikke er enig i. Til sidst lidt om medierne. Der har været en sag om TV2's programindhold, som er kørt ved EU-domstolen. Den såkaldte public service-forpligtelse. TV2's konkurrenter mente, at opgaven var for løst formuleret. Den skulle være klar og tydelig. Den skulle rumme lister over, hvad TV2 måtte sende, og hvad TV2 ikke måtte sende. Som det er nu, mente de, bestemte TV2's ledelse selv. Den fortolkede loven, det lovenes generelle vendinger, og den bestemte selv, hvad den ville sende. Det burde laves om. Det var nødvendigt med meget detaljerede regler for, hvad TV2 skulle lave. Hvad sagde domstolen til det? Den sagde følgende, og jeg citerer, TV2's mandat er tværtimod helt klart og præcist at sikre den danske befolkning et bredt udbud af tv-programmer med vægt på kvalitet, alsidighed og mangfoldighed. Og det er nok. Mere skal man ikke blande sig i det. Domstolen sagde videre, det er ikke unormalt, at et public service-selskab har redaktionel uafhængighed i forhold til den politiske magt ved det konkrete valg af programmer. Det kan begrundes i den europæiske menneskerettighedskonvention og EU's charter om grundlæggende rettigheder.
Men den danske regering ønsker mere kontrol, mere detaljeret regulering, som I nu just kan se ved det medieforlig, der netop er indgået, og som indeholder lange lister med detaljerede bestemmelser om, hvad Danmarks Radio og TV2 skal gøre og må gøre. Politikerne vil bestemme næsten alt. Grundloven er grundlaget for vores demokrati. Forvaltningen af den og respekten for den er afgørende for, at demokratiet fortsat eksisterer og vores rettigheder fortsat findes. Og her kan vi ikke kun opleve os som ofre, men også som nogen, der kan bruge EU i den her kamp om demokrati. EU's traktater er ikke bare aftaler mellem medlemsstaterne. De indeholder også umiddelbare rettigheder for borgerne, som medlemsstaterne ikke kan tage fra os, selv om det borgerlige flertal ihærdigt forsøger på at gøre det. God grundlovsfest. Lyse hår, nej, som for aldrig.